Velkommen til Bidstrup Discgolfbane. Jeg har taget herud for at prøve banen her i Jylland på min rejse hjem fra Jylland. Starter her på hul 1, som er 90 meter. Det er en par 4. Jeg kan ikke umiddelbart lige se kurven, men den skulle ifølge Jydisk være sådan lige fremme. Men jeg prøver mig frem. Jeg håber, det er en fed bane, og håber, I kan lide indholdet. Lægger ud med min Origin og lille hejserflip. Forhåbentlig. Oj. Mulligan. Prøv lige at hente træerne. Den ligger vist meget godt. Her har vi et lille jump pot, tror jeg, for at komme op og ned til kurven. Spændende at se, hvor tæt den er på. Den er sgu meget godt. Burde bare være en tap-in birdie. God start, stille og roligt. Første hul. Så har vi hul 2. Det er 95 meter par 4. Det ser ud til, det er lige ud, og så skulle den dreje lidt til højre. Jeg tror, jeg prøver med min FD1. Ja, det tror jeg, hvis jeg kan være meget godt tilfreds med. Jeg lander her 20-30 meter fra kurven, op ad bakke. Det skulle gerne være et let indspil, men der er masser af træer i vejen. Undskylder lidt for vinden, men glemte de nye filtdutter. Nå, har et lille 6-7 meter spot op ad bakke. What's not to like? Lidt ærgerligt opshot, men det er, når man ikke er bedre. I skal til gengæld være velkommen til at give nogle forslag til, hvad kanalen hedder. Hole breakdown. Hul 2, det er jo fedt. Fedt, at der kræver, at man rammer en landing zone, og så at den står på en bakke. Jeg så weak sourced den lidt. Det er ikke banens skyld, det er min. Så har vi hul 3. Ifølge tiskiltet er den 105 meter par 4. Jeg synes, du kunne se på UDIS, så skulle den være lige ud, og så dreje til venstre. Jeg tænker at prøve med min FD fra 10 på lidt hejser, for at se, hvad det kan. Lige ind i træet. Den skulle være lige dernede. Jeg prøver at tage min drop, så lige ud, og så forhåbentlig hejser lidt til sidst. Mist. Anden 3. Jeg har et lille tricky upshot, men jeg prøver. Med et lille jump pot, tror jeg. Kom rundt om. Det burde være et tap-in par. Nå. Den lagde sig ikke, så
har vi et meget tricky pot for par. Nå, lad os se. Ja. Jeg tror, jeg fik brugt den rigtige teapad før, men i den forkerte retning. Den står lige dernede. Jeg tænker, det er forhåbentlig bare en lille chip forhånd. Igen, hullet skulle være 53 meter, så jeg prøver mig frem. Tager droppen. Tror jeg kører lige igennem på lidt anhejser. Lidt anhejser, så ikke så meget. Men jeg tror, det ligger okay. Nå, efter lidt forvirring, så har jeg et pot på birdie. Jeg har fået 4. Så op over her. Læk. Ja, tak. Nå, jeg tager et par mere. Så er vi nået til hold 5. Spiller til kurven, jeg spillede til før. Men det får I nok ikke at se. Men den står hernede. Hullet er lidt længere end hvad jeg troede. Det er 82 meter. 88 skylden. Så er det enten en turnover baghånd igennem gabet herovre. For lige kan hænge kurven, eller så er det en forhånd. Prøver mig med forhånd med min F1. Nå, vi prøver igen. Kurven er lige lidt op til højre. Eller lige fremme. Jeg prøver at frame hernede fra lige bag kameraet. Så det skulle gerne komme ind i billedet. Nå. Jeg blev lidt vred, så man kan se på min sko. Ej, hvor er det klart. Men sådan er det at være ude og spille discgolf. Der er et lille tab ind par. Forhåbentlig. Et par mere. Woohoo! Meget hyggeligt. Som sagt, forhånden er nok ikke spillet. Men jeg prøvede. Og det kostede lidt modsko. Så har vi hul 6. Det er 150 meter. Jeg er ikke helt styr på alt det her med at få kigget ind. Men 150 meter fra stige. Den er lige dernede. Så det burde være ud at ligge. Så et indspil til forhåbentlig en birdie. Så ud igennem gabet. Lidt fra venstre. Plads mod vand. Ja, den vi tager lige en standstill på 100 meters indspil. Hvad er muligt her? Hvad kan du gå galt? På græsset. Nå, det bliver et lille forhåndsindspil. Hvis min forhåndskast ser lidt wonky ud, især for team lige nu, så er det meget sandsynligt, fordi jeg har været skadet i 3 måneder med skulderen, men det er bare en dårlig undskyldning. Nå, stille og roligt indspil. Den er wobbly bob. Men den kommer ind alligevel. Ja. En 5-6 meter. Den skal jeg gerne sætte. Nå, bare et lille pot. Så vi kan sætte det. Er det i? Der har vi hul 7.
Det er en 145 meters par 5. Det ser ud til, at man gerne skal herop for enden af, og så skarpt til højre. Jeg tænker, at jeg kører FD for 10 og kører lige op baghånd. Så må vi se, hvad det efterlader os. I hvert fald. Jeg var i hvert fald nose down. Det var lidt dårligt. Vi prøver. Jeg antager, at jeg skal ud her og så til højre, så bliver min Doomboat 4 foran. Burde stadig være bedre i mutter. Vi prøver igen. Jeg tror, den er lige heroppe. Men jeg ved det faktisk ikke helt. Nu prøver vi forhånd igen. Det er sådan en PD. Den var lav. Nå, det var forkert gap. Men den er lige deroppe, så det er stadig på et par. På lidt lille forhånd. Ja. Der er et post. Flotte har 368 meter. Den er lige dernede, så prøver vi stille og roligt Logic. Vi kan lade være med at ramme nogle træer. Vi prøver at tage 7 fairway. Hvis jeg bare siger til mig selv, at der ikke er nogen træer, så burde det vel bare være et stille roligt opspil. En forhånd. Ja. Yeah. Nu er der forbi lidt inside, men jeg har et pot. Nå, lad os se om vi kan undgå en bogey mere. Straddle. 5-6 meter. Ja, tak. Og den er lidt varm lige nu. Så har vi hul 9, så er vi halvvejs. Det er for 4, den er 149 meter lang. Det ligner den forhånd ude på marken, og så ligger den op på bakken. Så jeg tager min cloudbreaker, så hvor langt jeg kan komme. Lige omkring træet. Jeg burde kunne komme op og ned derfra, men lad os se, hvad der sker. Den er lige her. Der er næsten kun én mulighed, og det er at køre en hejse baghånd til at minde komme hjem. Fin linje. Mangler lidt distance dog. Nej, mangler lidt distance, men prøv at give den en lille andet bud.
Det for mig en hejser lidt akavet. Kunne tage frem i. Der er en lille pot her. Kunne sætte. Okay. Nå. Vi har en par 47 meter op ad bakken. Hvor lige der. Vi prøver med Notion. En lille anden hejser heroppe omkring. Jeg står her. Det endte ikke så godt, men så vi kan komme op og ned for endnu et par. Nu. Ja. 6 buk. Der er et par med. Den burde være til at tabe i. 11. 84 meter fra her. Vi kan den ud af her, og så til efter højre. Jeg ved det ikke, men jeg prøver at kaste den vej, så må vi se, hvad det byder. Den ligger over til venstre. Jeg tror lige opdaget på. Så jeg tror, jeg ligger fint. Den er lige her. Kuglen er bag træerne. I kan ikke helt se den, men jeg ved ikke helt, om det er en jump bot eller en forhånd. Eller bare en hejser baghånd. Oppe i luften. Prøver vi. Nå. Det er lidt af et dødsfart for birdie, men det skal godt få lidt vej. Ja, det er hvad man får for run. Kontrol, 70 meter par 3. Jeg fingrene er lige nede og så lidt til venstre, så derfor prøver min showstopper FD. Den kunne være lidt mere stabil end min normale FD. S-line FD. Det kan måske faktisk være det der op til højre. Jeg kigger lige. Der er et pot på bøtten. Jeg kan få den lige. Ej, det taster her. Hul 13. 64 meter. Den er lige oppe ad bakken. Jeg tænker, jeg prøver med en forhånd, der pusher lidt, og så hejser jeg ind. Nej. Det bliver et lille indspil med min Go Drop. Så burde ligge under kurven til at tabe en fra. Det er sgu et lille
Tab ind lige der. Nå, hul 14. 72 meter par 3 ned ad bakke. Så jeg tænker bare at køre Logic på noget hejser. Så må vi se hvad der sker. Jeg kommer til at tige ud lige ved siden af. Men det her er det bedste måde I kan se kurven på. Nå, vi prøver at spille den ind til et par mere. Det var dårligt. Er lige her. Kurven der. Den er en drop. Så jeg kan komme ind til kurven. Der er et pot. Ja. 69 meters par 3. Den slutter lidt op bakke, og det er en hejser. Så jeg tænker, at jeg prøver at tyre min FD3 og se om jeg kan komme deroppe. Der pottes. Pot op ad bakke. Jeg kan nok lige gå. Vi tager et tab en par mere. Det er dejligt. Der er slet ikke særlig stejl her. Woohoo! 62 meter par 4. Han er meget højt oppe ad bakke, så jeg tænker bare, det kan nok få en masse meter fra 10. Jeg prøver at lyse ud efter i S-line. Det var mit heldigste shank i dag. Men det virkede. Nå, jeg ligger der. Meget heldigt, men ligger ikke godt. Den er lige deroppe bag træerne, så får jeg mig en lille baghåndsfejl. Der er en træ. Den kunne potentielt godt ligge meget godt. Godt opshot. Så burde være en routine birdie. 53 meter par 3 ned ad bakke. Den er lige dernede til venstre, så jeg tænker, den er i drop for lige noget, så vi se hvad jeg har på den. Ja, jeg tror vi tager et par mere. Spot derovre fra. Ja. Rigtig højde. Ja. Bare lidt højere. Jeg vil lige komme ind herfra. Det ligger ikke så ret herovre, men lad os gå. Nå,
Det var bare... Det var hurtigt 3. På ind igennem. Der var kameraet peger hen. Den står fast. Nå. Det var noget lort. Se om vi kan redde det. Vi har jo lys bare herfra. Ja, jeg kan måske være. Det tror jeg faktisk var okay. Ja, dejligt med en lidt clean forhånd. Nå, det er sgu meget godt. Så af med et par. Nå, det er en super fed anholdet skovbane her i Bidstrup. Ved Bidstrup Bus, som er et lækkert område. God begyndervenlig bane, og ja, den kan godt nok være lidt svært at finde rundt på, hvis man ikke kender banen. Men jeg tror, når man lærer at kende den, så er den til at overskue. Og så er den også en bane, hvor rammer du din linje, jamen, så er der en masse huller, hvor du kan score godt på en lav score. Men hvis man er sådan amatør som mig, jamen, så kan det være lidt sværere. Jeg gik +2 i dag. Det var som sagt fed bane. Rigtig begyndervenlig med mange tekniske skovhuller. Også et par åbne huller. Som sagt, lærer man at banen at kende lidt, så tror jeg, man kan gå en solid runde herude. Ja, det var den første discgolf video på kanalen. Jeg håber, I synes, det var fedt. Og vil se mere med. Der kommer helt sikkert en masse fede videoer i 2025. Der kan I godt se frem til at se sådan en som Martin Kanstrup. Lidt bedre end mig, men lad os se, hvis vi laver nogle fede ting. Det er i hvert fald meningen, det skal være sjovt, og så se hvordan sådan nogle amatører, som også spiller på de forskellige danske baner. Måske også et par udlandske baner hen ad vejen. Men god jul, godt nytår. Ses på den anden side.